Vi er her i Feldballe, en landsby på Djursland, hvor vi har tegnet tilbygningen her, som vi står ved siden af for Feldballe Friskole. Tilbygningen den rummer et klasselokale for overbygningen på skolen og så et fysiklokale. I projektet har vi arbejdet med en række dogmer, der blandt andet går ud på at nedbringe CO2-udledningen for hele byggeriet, biomasse i konstruktionen og hvordan man kan skille ting ad, det gode indeklima og ingen skadelige stoffer. I vores hverdag, når vi træner lokale, så kan vi mærke, at luften er frisk. Vi kan mærke, at der er ikke de samme duft af madpakker og teenager, som vi kan se i de andre lokaler. Udluftningen den sker sådan af forskellige måder, som vi ikke er vant til i et klasselokale. I ydervæggen er der nogle kassetter, som er et system, hvor de trækker frisk luft ind gennem ålegræsfilter, som filtrerer for støv og lidt for støj. Så får man den naturlige luft ind, den friske luft ind, og den bliver så lidt ud gennem ovenlyset, som bliver styret af en lille minicomputer, der reagerer på CO2-niveauet. Den måde, man har valgt med materialer og vinduespartier, så træder rummet meget ud i naturen, og vi føler os faktisk tæt på naturen, både i byggeelementer, men egentlig også i omgivelserne. Grundlæggende er konstruktionen træ og halm, som lagrer CO2, så får vi det pakket ind i sådan en CO2-bank her, og det fungerer altså som isolering. Det kommer som sådan nogle kassetter, som man monterer, og det er så hele ydervæggen. Så på indersiden så har vi arbejdet med ler, som er et fantastisk materiale, fordi det kan transportere fugten. Det kan både afgive og optage fugt. Den gør også, at det er brandbeskyttet. Så på den måde så har vi prøvet at gøre os umage for at udvikle en form for ny normal, som vi kan tage med videre i vores større projekter. For mig personligt så har det været en helt anden proces, det her, end det, jeg normalt plejer at arbejde med. Fordi vi har haft en byg her, som er så ambitiøse og som bare vil det her. Det der med at arbejde sammen med nogen, der vil noget lige så meget som en selv, det kan jo virkelig skabe resultater. At have et mål om at skabe en bedre verden, prøve at se, om vi kan få en mindre skadelig måde at bygge på, det har vi været sammen om. Og vi har hele tiden tænkt over, at det er for børnene. Det er fremtiden, der ligesom skal se, at man kan gøre det på en anden måde.